Her hvor vi står nu, er det jo ret tydeligt, at vi har klimaudfordringer. Vi kan se her, så er diget cirka 1,5 meter højt, og hvis vi ved, at i løbet af de næste 50 år eller 100 år, så skal vandstanden stige med 2 meter, ja, så står vi altså med en betragtelig udfordring. Busturen går fra Kludhåb til Håbet hernede ved Palsgård. På turen gør vi holdt ved bl.a. Møgelkær, Bjerre Engsø og Skævlund Mølle. Vi står her ved den ene af de to sluser, der er herude i Håbet. Slusernes funktion er at sørge for at holde havvandet ude, og samtidig med sørge for, at det ferskvand, der kommer inden fra kanalsystemet, kan blive drænet væk fra området. Vi skal finde kilderne, og så skal vi følge vandets vej via bæk og å og grøft og afvandingskanal, til det løber ud i Sandbjerg Vig og i Asvig. Jeg vil opfordre jer til at tage med på turen og opleve det her helt specielle kulturlandskab, som er skabt af vores forfædre ved hårdt slid for cirka 150 år siden.